I det gamle landbrugssamfund var smeden uundværlig for bønderne. Han fremstillede ting, som de alle havde brug for. Landbrugsredskaber som plovskær, harvetænder og tøjerpæle. Det var også ham, der lavede hestesko og skoede deres heste og reparerede deres vogne. Her skal vi se, hvordan smeden fremstiller en tøjerpæl. En tøjerpæl blev brugt til at binde dyr fast med, når de stod i tøjer på marken. En tøjerpæl består af en ring og et spyd, der er sat sammen. Ringen svejser smeden sammen. Smeden opvarmer et stykke rundjern i essen. Han bruger stenkul som brændsel. Når smeden bruger blæsebælgen, kan han få temperaturen i jernet op på den rette smedetemperatur, det vil sige omkring 1200 grader. Den erfarne smed kan se på jernets farve, hvornår det har den rette temperatur. Først klipper han rundjernet over på et stokjern. Herefter opvarmes jernet igen. Med en smedetang tager han jernet ud af essen. På ambolten former han jernet ved at slå på det, indtil det har den ønskede form. Enderne på ringen skal smedes lidt spidse og flade. Derefter former han rundjernet til en ring, hvor de to ender lapper lidt over hinanden og ligger helt tæt sammen. Herefter opvarmer han sammenføjningen. Jernet skal opvarmes, så det næsten er flydende. For at undgå, at jernet flyder væk, smider han lidt sand på. Det holder ligesom på jernet. Når han kan se, at jernet har den rette temperatur, tager han hurtigt ringen over på ambolten og slår sammenføjningen helt sammen. Nu er ringen smedet færdig. Nu skal smeden lave tøjerpælens spyd. Han bukker den ene ende af et stykke rundjern i vinkel. Herefter slår han det bukkede stykke rundt om amboltens horn, så det næsten fremkommer en lukket ring. Han lægger nu den svejsede ring på spydet og bukker jernet sammen. Tøjerpælen er nu færdig. I ældre tid var en del af smedens arbejde at ringe hjul. At ringe hjul betyder, at smeden sætter en jernring omkring et træhjul. Træhjulet er lavet af en karetmager. Jernringen gør hjulet stærkt. Arbejdet starter med, at smeden opvarmer et stykke fladjern og forbukker det på ambolten. Fladjernet er lidt længere end omkredsen af hjulet. For at få fladjernet bukket i ring, valser smeden det gennem en hånddreven bukkemaskine. Nu opmåler han ringen med et skivemål. Han skal afkorte ringen, så den er lidt kortere end omkredsen på hjulet. Til sidst svejser han ringen sammen. Smeden lægger den tilpassede ring oven på nogle gamle ringe. Han bruger de gamle ringe, for at ringen ikke skal ligge direkte på jorden. Hvis den ligger direkte på jorden, bliver den ikke jævnt varm. Først drysser han høvlspåner rundt om ringen. Herefter stiller han brænde op af ringen indvendig og udvendig. Det næste han gør, er at sætte lyngtørv uden på brændet. Tørven sætter han med bagsiden ud af. Lyngtørven er gravet op på heden. Nu er bålet klar til at blive tændt. Det er vigtigt, at bålet bliver tændt
hele vejen rundt med det samme. Det sikrer, at ringen bliver lige varm over det hele. Når bålet har brændt i 20-30 minutter, er ringen varm. Smeden tager ringen ud af bålet. Den må ikke være for varm, for så kan den brænde træet og blive løs. Men det må heller ikke være for kold, for så er den ikke udvidet sig nok. Hvis den ikke er nok udvidet, kan den ikke komme ned omkring hjulet. Når han vurderer, at ringen har den rette temperatur, lægger han den om hjulet. Træhjulet har han lagt op på noget plant, f.eks. en gammel møllesten. Her gør han hjulet vådt. Det gør han, for at ringen ikke skal brænde træet, når den bliver lagt på. Så snart ringen er nede, afkøler han ringen med vand. Inden ringen er helt kold, slår han den nøjagtigt på plads med en hammer. Det er vigtigt, at ringen sidder lige. Så skal hjulet køles helt af. Nu er smeden færdig med at ringe hjulet, og karetmageren får det tilbage.